Hej og velkommen til Zone Sisters YouTube-kanal. Jeg laver en fælles læsning for kollektivet, som vi er, og så i slutningen af det, hvad har du gang i, oplæg, så kan man ligesom vælge på sin intuition gruppe 1, 2 eller 3, hvor der vil være nogle gode råd med nogle andre kort. Fordi lige nu, der er det som om, at selvom at begivenheder, personer, ting og steder varierer rigtig meget fra os alle sammen, så er vi i gang med en og samme ting pludselig små. Så lad os se her, ja. Og det er, at vi vågner. Vi er i gang med denne her awareness, vi er i gang med denne her opvågning af sådan, hvad er det i virkeligheden, som jeg føler og mærker og optager igennem, ligesom min egen højere bevidsthed. Og hvad er det for en vældig mængde information, jeg egentlig hører og tager til mig, når jeg er i ro. Det er en helt ny begyndelse. Og det er sådan som om, at du ved, det er roen bag spejlet, eller altså når man sådan kan få trukket sig ind i den ro. Og mærker og sidder i den fred, i den kærlighed, at vi fornemmer, hvad det er, dels hvad vi gerne vil, også hvad vi frygter, og hvorfor vi larmer sådan rundt. Men jo også, hvad Gud vil have os til, eller universet, altså det, vores eget højere selv. Hvad er det egentlig for noget, der foregår? Den opvågning bliver trigget af alle mulige sådan urtraumer, eller sådan karmiske lektier, som vi alle sammen har med os, og som vi er på forskellige stadier af, alt efter hvor alvorligt vi har taget det indre arbejde. Så bliver vi ligesom sådan testet på alle knapper i øjeblikket, som jo på en måde for de fleste er ligesom bunden af Maslows behovspyramide, ikke? Altså hjem, penge, arbejde, sundhed, helse, andre relationer, sådan nogle ting. Og der er ligesom, når jeg kigger på denne her, den er sådan lidt oppustet i hovedet, han er sådan lidt puff. Altså som en karakter, der i hvert fald på nul måde har stress i sit system, men som sådan, og heller egentlig ikke flere bekymringer, som har ligesom ladet det flyde. Der er blevet arbejdet rigtig, rigtig meget på de indre rækker her i gruppen, for netop at tage det alvorligt og mærke den indre udstråling eller indstrålingen fra universet, alt efter hvor vi er på tidslinjen og hvor vores fokus er, og i virkeligheden er det en og samme ting. Så der har været en helt stillestand, og nu er det som om, at der er noget, der begynder at tikke, noget, der begynder at kilde, noget, man ikke kan sidde overhørigt, fingrene klør, man bliver restløs, man brænder, det er som om, man nærmest brænder op indenfra, man bliver passioneret omkring noget, man får lyst til noget, og faktisk endda noget, som man ikke har gjort før,
noget, man ikke har turet eller overvejet simpelthen før, for man har simpelthen ikke haft ideen om det. Det er virkelig, virkelig interessant, ikke? Fordi det, der så er blevet downloadet her, den cirkel der, den skal sådan nu til at sådan, finde sit fylde og sit, sådan, sit vel her på det sådan fysiske plan. 1-1 også. Så det her med sådan inspirationen, kaldet, drømmen, intuitionen er ligesom sådan blevet så massiv og så sådan indlejret på selve plan, at nu skal der ligesom handles på det. Den her person ser nu ellers ud som om, at den lige har det dejligt med lige at sidde og lade sit hjerte lutre. Lutre af den hellige ild, lutre af drømmene. Lutre af den her, det her med at tænde op for noget nyt, at være klar til noget nyt, at dæmme op for noget nyt. At ture at stole på noget nyt og stole på, og så man har evnerne, viden, evnerne og ressourcerne til at gøre det her synes nye, hvad det nu end kan være. Og det er jo fuldstændig forskelligt, om det er at blive forældre, om det er at flytte, om det er at sådan udvide sin business, om det er at komme på dating apps, hvad nu end, den der udvidelse, som kommer dybt, dybt oppe indefra. Den her faldt også ud. Suffering in silence på hovedet, ikke heldigvis, fordi at det er det, vi smider. Vi smider ligesom det, den tabukrans, det der storiskheden, det samme bitte, det stagnerede, det tavse, det er sådan forhærdet. Det er det, vi smider kollektivt lige nu, hvor at det er meget sådan, åh, suk, det var hårdt. Det var hårdt at være mig i det her liv. Det var hårdt at være mig i tidligere liv. Det var hårdt at være i den her relation. Det var hårdt at have det her arbejde. Det var hårdt at være i det her samfund. Det var hårdt at være i den her mentalitet. Alle de her ting bliver ligesom hjulpet godt på vej af Pluto Skorpion-generationen til sådan, at man taler om det, der svir og smerter. Og vi laver håndbøger for, hvordan man gebærder sig i traumatiske oplevelser. Og igen, at der jo igen hele tiden bruge den der indre sådan concernment, eller den der opmærksomhed, fordi at enhver guidebook til sådan noget, til det univers, som er sorg, smerter og traumer og andet karmisk skuff, det er jo fra person til person, hvad der virker. Og det kan være, at det er kropstype, blodtype, elementtype, starseed-type, altså sjælstype. Det er sådan set så altid ind og mærk i sig selv. Alle råd, man får, altid ind og mærk i sig selv. Og det er derfor, den der intuition, den er så guddommelig. Den er så vigtig. Ja. Fordi at vi vil gerne ind, altså slut med alt det her. Stagnation, slut med alt det her forbitrede formummethed,
Og lad tilfældet råde, skulle jeg næsten til at sige. Altså lad inspirationen råde, kom ud, fordi at vi vil jo virkelig gerne mødes med hinanden. Og det er netop på tværs af alder, det er på tværs af geografi, det er på tværs af hudfarve, køn og alt det her. Vi vil gerne mødes nu med vores sådan spiritual lige mænd. Ja, vi vil gerne slå pjalterne sammen, vi vil gerne på sådan den nytids vandring sammen. Altså vi vil gerne følge sig, vi vil netop gerne dele de her dokumenter, vi vil gerne forædle, vi vil gerne forfine. Den spiritualitet, som vi nu engang har. Det er som om, at det er jo også det hele starter med. Det er sådan, jeg har opdaget, oh my gosh, jeg har opdaget, måske siden solformørkelsen, men i hvert fald siden sådan 19 eller 12, at jeg har en spiritualitet. Jeg er et spirituelt væsen, som har en oplevelse, en jordisk oplevelse som menneske hernede på jorden. Om man så er nonne eller nonne, det er sådan set lige meget. Det er mere bare det her med, at man har opdaget, at man indeholder det her lys, og man kan kommunikere med sit højere selv. Og at man er opmærksom på sin omgivelser og den energi, der findes omkring en. Og at man kan manipulere eller bruge eller interagere med den energi, der er omkring dig. Transmute den måske. Eller integrere den, eller i hvert fald forandre den. Om ikke andet, så forandre den stemning, der var i rummet, når man kommer ind i det. Og her, der ligner det jo Awakening, Passion, Ignited, Suffering and Silence på hovedet, og så Spiritual Union. Og her. Og den lå også på hovedet. Altså det er sådan som om det der med, at den her tilbagetrækning har været super vigtig, dels i at få renset ud. Ikke nødvendigvis blokeret nogen, men dels det her med at sådan få renset lidt ud i det input eller det støj, der har været på linjen. Ikke fordi, at jeg siger, at dine venner, familie eller kollegaer har støjet, men deres energi kan have lavet kure på dit interne samtaleanlæg. Det der, er det mig eller er det en anden, der i virkeligheden føler det her, tænker det her, drømmer om det her. Så det ser ud som om, at det har været lukket lidt inde. Altså det her, man har opdaget, at det, man har slukket tørsten med i det ydre, i virkeligheden kun har været kortvarigt, men den kilde, der kan tændes i det indre, eller som man kan drikke af, den evige kilde, den findes i stilhed. Det er virkelig det der med at gå vejen. Jeg er glad for at få lov til at læse for jer herude i kollektivet. Tak for det. Det her med at gå vejen. Og selvom at sådan en spirituel opvågning på ingen måde er køn. Det er ikke et kønssyn. Det er ikke kønt at være i. Det er det grimmeste og det hårdeste, man kan forestille sig. Så er det alligevel også i en af etaperne, eller i nogen af etaperne, selvfølgelig sødmefyldt. Ja, ligefrem sexet. Og den her sådan dybe, dybe, altså den her dybe, dybe drift til renselse. Og til det her med at give slip. Det var sødt. Den her, den lå jo på bunden af dækket, da jeg begyndte at bladre 9 kopper. For
Fulfillment of Wishes, altså Wish Fulfillment, Gypsy-kortet. Igen, altså tit vandringsmanden. Det der med, at man opdager, at alle ens kopper er ligesom sat, det er jo 9 ud af 10, så man er næsten i mål. Altså, alle ens kopper er sat på plads, man er klar til at kunne forklare andre, hvor ondt det har gjort, eller hvor ensom man har været, eller hvor smertende det var. Man har simpelthen styr på sin butik, så at det, man viser på display, er renset. Altså, det er fri for skyggesider, det er fri for snask. Det er healet op. Det er reflekteret og sublimeret. Og der er jo virkelig, der er virkelig styr på basechakret her. Og alt efter nærmest, hvilket stjernetegn man er, og hvordan dit horoskop er, så er basechakret jo alt muligt fra sex og underliv, forplantningsorganer, blod, hjerte, hus, kælder, børn, sådan nogle ting. Altså alt efter hvorhen, så arbejde, alle de der, igen, Maslows behovspyramide på en måde, altså det er der, man har brug for madindtag, alt det, der får en til at føle en tryg eller være tryg her i hverdagen, en jordforbindelse, hvis du er helt flyvsk, alle de her ting. Så det, der kan være tale om nærmest et hvilket som helst traume, i, bare i og med, at man er født hernede på jorden. Man har en krop, det gør ondt. Man har relationer til andre mennesker, man skal lære noget af, det gør ondt. Man har tilknytninger til ting, personer og steder. Tag hvad der resonerer. Husk altid kun at tage hvad der resonerer. Jeg tager lige 2 kort mere, før vi hopper ud i grupperne. Og jeg spørger, hvad sker der, når vi giver slip på det der suffering and silence? Der er, det næste skridt er jo så material harvest på hovedet, throat chakra, det man hører, nærmest det man tænker, det man hører, det man taler. Igen kommer det der billede op, der har fulgt mig i 2 år snart, altså, eller i hvert fald totalt meget i 1 år, det her med, og at penge ikke er alt, at besiddelse ikke er alt, at det er vigtigere at dele, det er vigtigere at mødes og dele, det er det mentale, det er det energetiske, og det er det følelsesmæssige, der tæller langt mere i det her liv, end en cool cash. Ja, og så begynder man at kunne vinde lotteriet på en måde. Det er meget, meget interessant det her. Ja, love begins. Så vi har 4 etter, ikke? Så der er virkelig noget her, vi skal have kigget dybt ind i forhold til det her rodchakra. Hvad er det for noget, der skal heles op her i chakrasystemerne? Hvor ligger, hvis der er nogen blokering, eller hvad er den næste vej? God råd og vejledning efter opvågningen, den tændte flamme.
så kan love begins. Det er som om, at tiden er klar nu, fordi du er klar, dit system er klar, din bevidsthed er klar, dit hjerte er klar, din chakra er klar, til ligesom at plante den her helt nye frugt, den her helt nye bevidsthed, altså virkelig det her med at tage det sådan første skridt ud af bevidstheden. Jeg håber virkelig, det giver mening. Love begins. Det er meget, meget smukt. Lad os se. Jeg har sådan nogle helt almindelige spillekort her, vi tager. Jeg har blandet dem alle sammen og blæsset dem, så vi skal lige have tre forskellige her. Gruppe 1. Gruppe 2. Og gruppe 3. Gruppe 1, gruppe 2 og gruppe 3. Det jeg gør nu, det er, at jeg shuffler og lægger de tre grupper ud sådan for kamera, eller hvad man siger. Og så speeder jeg det op, så I kan se, at det er rigtigt nok, at jeg blander kortene gruppe for gruppe, eller hvad man siger. Gruppe 1, det er to mønter. Der er jo i hvert fald det her med, at, eller ruder 2 hedder den. Der er det der med sådan, at stå på super gyngende grund, og have svært ved at ligesom, have svært ved at ligesom få initieret det, få gang i det. Det er som om, sådan, at man træder i vandet, eller at man egentlig kun ser et meget, meget tydeligt omrids af toppen af isbjerget. Muligvis uden at have forstået, at man selv er en stor del af flagen på en eller anden måde. Lad os se. Enlightenment. Det her med sådan... at være... åben. Og sådan have tillid til sin intuition. Og huske at stille spørgsmål. Og tro på underet. Tro på magien. Og det i virkeligheden også bare det her med sådan den her rene tilstand af. Bare sådan, at møde op. Og ligesom...
denne her gruppe 1. To ruder, to mønter, er jo virkelig det der med at stå på gyngende grund og ikke lige sådan vide, hvor man egentlig skal gå hen. Altså det her med sådan at føle, at man står i stampe, indtil at noget nyt er blevet integreret i en, så at man har de her ressourcer, det her mod, eller den her erfaring til at gå videre. Når man kigger på alle kortene samlet, så er der virkelig mange af dem, der handler om det at gå vejen overhovedet. Og første kort her er jo om oraklet, der bor oppe på et bjerg, hvortil man så skal gå for at mødes med ham. Han er ude at gå en tur en dag, og der møder han et barn, og barnet spørger ligesom sådan, hvis vi siger, at enlightenment er målet, hvad er så vejen derhen? Og så siger oraklet, vejen til enlightenment er igennem din frygt. Igennem din frygt. Og det næste kort, vi trækker, er månen, der er jo alt det skjulte, alt det hemmelige, derinde, hvor frygten ligger. Der vi har ligesom muret frygten inde. Så det er altså vejen igennem frygten, i vejen igennem traumet, vejen igennem alt det, der har gjort os bange. Og her, altså vejen. Vejen igennem det ulidelige, vejen igennem ørkenen, vejen igennem det tilisede, som er målet for dig her, gruppe 2. Vejen lige nu, at det der sker lige nu, er at du bliver bedt om at lige træde endnu dybere. Altså det her, den her, jeg får den her følelse af sådan, at føle, at man ligesom står og træder i vande. Men med et meget klart omrids af sådan en bjergets top. Sådan et ultraklart billede af bjerget, hvor man gerne vil hen. Her er der også noget omkring det der med vejen. Grundigheden. Knight of Pentacles, ikke? The slowest moving knight in the deck. Altså grundigheden, hverdagen, det her med virkelig at få integreret arbejdet ind på hverdagen. Og hende her, der står ligesom og laver mad. Og kigger på sit ur, fordi hun ligesom sådan prøver at finde ud af, om hun laver sådan en old school sammenkogt ret her, en tomatsuppe af en art, en eller anden form for sådan grundsauce. Og lige nu der står hun sådan og bedømmer, om hun har tid til at gøre det sådan slow cooking, eller om den bare lige hurtigt skal ind i mikrobølgeovnen, hvor der jo ligger en pengepung med 7 mønter. Som er det der med sådan, har jeg tid til at gøre det? Altså, har jeg tid til at gøre det? Tid og penge. Det kan være en følelse, du har nu sådan, jeg har ikke, altså måske er du spirituel, er du åndelig oprevet, er du opdraget, og så lige nu bliver du bedt om sådan, ja, men måske har du tjusket lidt, altså, eller måske har du noget, som du lige skal kigge på en gang til. Måske har du været meget hurtig til at tage det ene efter det andet kursus. Men nu er det som om, at det lige sådan skal ligge og simre lidt. Altså, at det er ikke tid, der er penge. Ligesom at det første oplæg også ligesom sagde. Og her igen, altså noget med vejen. Tre stave er jo det der med, at man faktisk er kommet afsted hjemmefra. Man er faktisk på vej ud på sin færd.
Nu er der måske lige brug for en eller anden form for sådan, enten at man venter. Der er en form for direktionsændring, ikke? Altså, måske har du lyst til at ændre kurs fuldstændigt i dit liv. Måske, altså, kompasset er jo som regel, du ved, symbolet på sådan vores eget, kontakten til vores eget højere selv, altså vores sådan store etiske kompas, vores højere selv, sjælens mål her på jorden, den nål, som altid dimler ind, om vi vil eller ej, på den nordlige måneknude. Det ligner, at der lige er brug for et pitstop, en pause. Eventuelt fordi at dit blodsukker er virkelig, virkelig lav. Eller fordi du ligesom bliver bedt om, sådan, du skal kigge på din frygt, i stedet for at løbe fra den. Fordi jo mere du løber i zigzag, jo mere snørklet bliver vejen, ligesom. Der er en form for burnout i dit system. Ti stave. Tre mønter. Og justice. Som er mavesækken. Divine timing, det tager jo også lang tid. Retfærdighed kan tage lang tid. Også retfærdighed over for dig selv. Retfærdigheden over for din spirit guides, for din åndelige verden. For dit eget indre øre. For dit system, dit energisystem. For dine omgivelser. Så der er den her ekstreme sådan udmattelse lige nu. Tils staver jo også, at du har båret og båret og båret, måske endda andres byrder. Måske endda sådan det her hjælper plisagen, for ikke at mærke din egen frygt. Men tre mønter i det her dæk gælder om ligesom det lunge tyktarm. Gælder faktisk handler om arv, eller det her med, at man pludselig får tildelt en sum penge eller en form for støtte, sådan helt materiel støtte, som kan hjælpe en på vej. Så der er virkelig meget fokus om det her med at være på vejen her for gruppe 1. Og ligesom have tillid til vejen, have tillid til sig selv. Her siger der er sådan nogle citater, jeg har fået fra Bibelfondet. Det er nogle kort. Her står der, alt hvad I vil, at mennesker skal gøre mod jer, det skal I også gøre mod dem. Matteus evangeliet kapitel 7, vers 12. Fairness, justice. Så det er bare, altså sådan, jeg får virkelig det der. Vejen til oplysning, enlightenment, er, altså nu ser jeg, det er den gule farve, jeg ser på her, er igennem mørket. Altså virkelig at tænde blinden, have tændt din bevidsthed inde i dit absolutte sådan traume. Eller din absolut tungeste rille, det vil være mest fair over for dig selv, og virkelig, virkelig, virkelig komme ind og få masseret det, eller få kigget på det, og få belyst det, og få renset det ud, altså virkelig få sovet det, få grædt det ud, få spist noget mad, altså virkelig self-nurturing her, fordi der er virkelig en udbrændthed her. Altså en sådan metaltræthed. Og man kan sige, uanset hvem eller hvad du tror på, så er der i hvert fald her sådan
en meget konkret hjælp til vejen. Her læser jeg Kristus, fordi det er det, der står på kirkefondets rum, men du kan bruge hvilken som helst af dine sådan, spirit guider. Den er meget sød, denne her. Må Kristus være foran dig og vise dig vejen. Må Kristus være ved siden af dig og ledsage dig. Må Kristus være bag ved dig og beskærme din ryg. Må Kristus være neden under dig og holde dig oppe, når du falder. Må Kristus være inden i dig og fylde dig med sin ånd. Må Kristus være omkring dig og bevare dig fra alt ondt. Må Kristus være oven over dig og velsigne dig. Sankt Patricks bøn. Og det kan vi jo sagtens bede om, at der for gruppe 1 her er ekstremt kompakt beskyttelse, lys, kærlighed og støtte, når nu at du lige tager og går ned og kigger på selve altså isbjerget. Det, jeg ser virkelig sådan, at vi har kun kigget på toppen af isbjerget her, eller du har tidligere kun lige kigget på toppen af isbjerget. Der ligger kilometervis af is nedenunder. Så det vi gør nu, det er jo, at vi sætter en boble, healingsboble, en støtteboble omkring dig og dit system lige nu, så at du kan gå vejen inde i mørket. I overensstemmelse med universets lov og regler for alles bedste, vil jeg gerne bede om lov til at lægge en healingsboble omkring dem fra gruppe 1, som siger ja tak til det. En boble, som de kan gå ind og koble op på i træge tider, når mørket føles ekstra sejt og mørkt, når vejen føles ensom og lang, når uroen melder sig, fordi man ikke ved, hvordan vejen ser ud forude. Det giver healing, støtte og ro, og tro på, at man har, hvad der skal til. Tænde lyset i hjertet hos gruppe 1. Lad den hellige hånd beskytte dem. Her der føler jeg jo virkelig, at der er sådan en kæmpe hær, nærmest ikke her, det er fordi de er ikke voldsomme eller voldelige, men der er sådan en ekstremt stor gruppe af støtteguider og afdøde, som står sådan, for virkelig sådan at mande dig op og bakke dig op. Så du har virkelig mange i ryggen. Gå med lyset. Gruppe 1, tak fordi du fulgte med indtil videre. Gruppe 2, 4 stave.
stabilitet, ikke? Hjemmet. Så for dig, der er det, det er ret interessant det her. Vi har selvfølgelig, skal man sige, noget, som du er klar på, ligesom at give slip på. Noget, der skal slippes. Det kan være et dødsfald i den nærmeste familie. Det kan være, du ved, noget, der er dødt for dig. Det skal man give slip på, så at der kan blive plads til noget nyt. Her er det en, der godt kan lide at gå ud og læse eller skrive historier og ligesom fortælle dem videre. Der er ret meget omkring det levende ord i det her oplæg, fordi vi har King of Swords next to it, og King of Swords og Ace of Swords her, og Ace of Hearts. Så altså, det her med, at man må give slip på noget, for at noget nyt kan få plads, det er jo en fact. Om det er din mor på et plejehjem, der sådan endelig er sovet ind, kan det jo være. Men det behøver jo aldrig at være så billedligt talt. Det handler også om faktisk med ham her at give slip på nogle følelser. Eller nogle urealistiske forestillinger. Fordi King of Swords er resonemang, er logikken mere end pathos. Her der giver han ligesom thumbs up. Han bedømmer. Og i tarotten, der er det faktisk ham, han er, der er mest ligeværdig med sin dronning. Fordi at det er diskussion, det er reason, det er logik, mere end det er følelser og passion eller besiddelse. Så der er noget omkring det her totale ligeværd. Denne her sådan ro. En sådan et resonemang af det ord, jeg hele tiden får ind. Altså hvor man sådan, jeg har truffet nogle beslutninger. Altså her er man kommet op i årene. Kongen ved simpelthen ting, fordi at den har levet her på jorden i en rumtid og har fået sådan nogle erfaringer. Og her er erfaringen altså, at man faktisk godt kan afbalancere sine følelser og sine passioner med at tage nogle fornuftige valg. Og der er åbenbart et eller andet helt nyt, en helt ny bevidsthed, altså den her opvågning, som siger, du skal ikke sparke løs eller kaste alt over bord. Her skal du ligesom lade tingene tage normale afslutninger i deres egen, ligesom divine timing. Her, your world, the world is your oyster. Altså, du sidder ligesom på tronen, toppen af poppen af dit eget liv. Om du ved det eller ej, så har du med King of Swords her og Saturn kortet her ligesom lært lektion. Du har lært lektion. Du har knækket nødden. Du har vundet i lotteriet. Hvis du har igen, altså fire stave og fire mønter. Altså hvis du har det stabile på plads. Hvis du har et hjem. Hvis du har et job. Hvis du har en fast partner. Jamen så har du faktisk alt det, som har dyb betydning
i det her liv. Og det kan være, at det, der sker for dig lige nu, er en spiritualisering. Altså, at du sådan pludselig er kommet i kontakt med dit meget, meget højere selv. Eller du har haft nogle ekstreme sådan spirituelle og eller følelsesmæssige oplevelser her, som måske tegner den nye kurs. Men det er ikke noget med at løbe rundt her ved magikeren på hovedet. Ikke løbe rundt og manifestere alt muligt. Lad det ske. Eller lad det blomstre, vil jeg hellere sige. Fordi det virker, som om det allerede er der. Alt er der lige nu for dig i gruppe 2. Så, her er det også igen. Alt er her. 10 mønter. Alt er her. De her to kort er sådan, du ved, Saturn og 10 mønter, stenbukken. Saturn, stenbuk, kort. Det er sådan, det hele er der. Fundamentet er her allerede. Hov, sådan der. Og det kan være, at du synes, det ser gråt og kedeligt ud, men husk altså, om natten er alle katte grå, der er ekstremt mange nuancer imellem lys og mørke. Lys og mørket, som jo faktisk er det, der får, der er yin og yangen, ikke? Solen og månen. Der er, måske er det en opvågning af din egen intuition, som er vågnet. Så det er tid til sådan at bruge rigtig meget tid herhjemme, derhjemme. Hvor du er den her? Home. Rigtig meget tid derhjemme. Måske har du lidt støv i hjørnerne. Måske har du tidligere haft enormt travlt med dit arbejde. Med at forfølge dine mål, med din ambition, med din karriere. At du sådan set egentlig aldrig rigtig har brugt tid derhjemme. Så her er rådet, at du vil bruge noget mere tid derhjemme i stillhed, i meditation, i kontemplation, i bøn, i samtale med dine nære. Det er sjovt. Okay, det var det her grand release, eller den her store nye idé med Ace of Swords og den nye verden, eller hvad man siger, det her bogen, der er, altså Saturn-runden, Saturn, der er fattet den anden vej rundt i hjulet, kan man sige. Den her bøn siger, det er Jacob Brønum, som siger, herre, tak for det uventede øjeblik, der ændrer dagen og kuldkaster alle mine planer. Lær mig at se livet komme, i stedet for bare at se dagene gå. Wow. Ikke? Lær mig at se livet komme, i stedet for bare at se dagene gå. Meget smukt, gruppe 2. Vi åbner op for sådan en healing space, som giver denne her ro, den her tillid. Sådan et sted, jeg får virkelig sådan, ligesom sådan en hjertestol af, sådan at hjertet kan få lov til at falde ned i livet på dig, sådan ned i pulsen, ned i køkkenet. Altså den her nærmest at være i kærlig samtale med din vindueskarme. Altså lige at sådan få ryddet lidt op, få pudset lidt af. Fordel den. Også det at fordele den. Vigtigt at fordele den med nogen. Gruppe 2. Hjemmet, familien.
Så du bliver ligesom pakket ind i denne her sådan skro og det her sådan utrolig gyldne lys. Hvor det sådan, som om jeg så lige pludselig sådan, som om en regnbue, der bare tegnede sig sådan og landede lige der, hvor du stod, lige der, hvor du bor. Der er bare sådan, der er bare en regnbue. Som om de der spektrale farver i alt det grå på en måde. Meget fint, meget, meget fint. Der er rigtig meget omkring metalelementet, altså svær og metal, så det kan være noget med at spise bagt mad. Bagebrød, sådan nogle ting. Ja. Tak gruppe 2. Tak fordi I følger med. Og gruppe 2, jeg glemte at sige, at de her fire mønter jo også handler om det her med at ligesom sådan spare lidt på pengene. Altså virkelig få kigget igennem, hvad har du for nogle abonnementer for eksempel, som du aldrig bruger. Eller kunne du måske netop lave mad derhjemme, i stedet for at gå ud og købe det. Altså fire mønter, det er jo rådet at akkumulere, altså eller det der med at trække tilbage og være en lille smule sådan bevidst eller nærig faktisk, fordi at det lønner sig. Det lønner sig at lukke hullerne lige nu, altså at ligesom holde på energien og bruge den i hjemmet i stedet for og i de nære relationer. Også til at opbygge meget nære relationer, selvom de måske er nye med Ace of Cups og Ace of Swords. Nå ja, gruppe 2, det var også som om, at det var meget, meget vigtigt at sige, at det er vejen, der er det interessante lige nu. Det er vejen i hverdagen. Det er vejen, som du går nu med den nye bevidsthed og måske altså den her nye kærlighedsvibration. Det er vejen mere end målet, der er det vigtige. Gruppe 3, Ace of Hearts, altså bærernes S, en ny kærlighedsbegyndelse. Der starter, historien starter ligesom med grief, altså tab, sorg, smerte. Det at have et sår. Og det at stole på, at fordi du har et sår, så er du vigtig, fordi at du kan hjælpe andre med at hele lige præcis det sår. Og tiden er klar til, at du nu ligesom ser på dit sorg, måske på en ny måde, men i hvert fald er det vigtigt, at du begynder at ligesom tale om det, fortæller om det, fordi at du dermed kan hjælpe andre. Dertil skal siges, at med begge de her to kort, er det vigtigt, at du tror på din intuition. Faktisk også med det her og med det her. Altså de her fire kort handler alle sammen om at stole på sin egen intuition.
man kan kun se sine spirit guider, når man tror på dem, at de er der. Så hvad er det, du mærker? De lå sådan her. Så hvad er det, du mærker? Igen det der lys og skygge i denne her version af de to svær, ikke? Så er der sådan ligesom den i lyset og den i skyggen. Begge både er tomme. Men det er det der med, at denne her oppe fortæller ligesom sådan, ulven, det er den spirit guide her, ulven er ligesom på vej, og den spørger sin spirit guide sådan. Hvor skal jeg gå hen? Og så siger spirit guide, du skal i hvert fald ikke kigge tilbage. Fordi du spilder energien på at se. Se på det, der ligger tilbage. Du skal hele, du skal se på fremtiden, du skal se på der, hvor du gerne vil hen. Fordi det er som om, der er faktisk, men ikke være for utålmodig. Du må ikke bare kaste dig sådan håbløst ud i det. Der er noget groundwork, der lige skal laves, men tiden er klar nu. Og der er også nye møder med Knight of Cups. Så vi har fisk, altså krabsen og krabsen her, altså bare fordi det er et billede af en krabs eller en hummer, men altså fisken og krabsen. Og her også lidt det der fisken, altså det her med sådan at overgive sig. At overgive sig til ligesom det, man føler. Det kan være, at det har noget med familierelationer at gøre, som er gået i hårdknude, eller at der har været et vældigt tab på sådan familieområdet, at det kan være svært at ses, eller at man ikke ses mere, eller at det er en, der er død. Men det handler også om det her med sådan at få den lå på hovedet, den her, at ligesom at blive venner. Begge de her kort handler om at blive venner, så det kan være at blive venner, eller hvad man siger, bekendt eller dus, eller bekendt med sine skyggesider, med sorgen, med smerten, med selvmedicineringen, med egoet, med det giftige, altså det her, det er jo the devil. Så der er et eller andet omkring det der med virkelig at kigge og tappe ind i sådan og se, hvad har jeg nu, når jeg skal være tålmodig, og jeg skal lytte til min egen intuition, og jeg skal vente på divine timing, og jeg skal lære at stole på og lære min spirit guide at kende. Hvad er det så? Altså, hvor er det så, jeg gerne vil hen? Altså, hvad er det, jeg skal forlade? Her er den, det slutter hele oplægget med en, der forlader opvasken, i stedet for at stille dem i orden 4 og 4, eller sådan, eller skylde dem af, så er det bare sådan, enough is enough, og så går man. Man går ud for at finde det, man så mangler, måske fordi alt det andet hidtil har været lidt hul. Det siger salmen. Du fyldte vores lunger med et åndedrag af evighed, og dag for dag erkender vi kærlighedens skabermagt, som du i jordens tid har lagt i vores sind og hænder. Forunderlige skabermagt.
Lars Busk Sørensen fra 92. Som om, at det er det her med sådan at lære renheden at kende, gruppe 3. Lære renheden at kende. I venskaber, i svære familierelationer, altså her er rådet simpelthen, at man siger til de relationer, som man har det svært med, hvor man synes, der er en uoverensstemmelse, så book en tur, tag afsted, altså, og hvis det er for voldsomt, book en brunch, altså mød hinanden på neutral grund. Og så altså ud over det sådan kæmpe store, ligesom sådan gigaråd er det her med virkelig at stole på, altså have tillid til den perspektivering, som dit højere selv ligesom giver. Virkelig lære altså at sådan navigere imellem følelse og intellekt, altså i intuitionens verden. Og så det her med at have tålmodighed. Og tungen lige i munden også, fordi der er noget omkring det her med timing, hvor essentielt det er, og diplomati, hvor essentielt det er. Så virkelig noget med at fylde lungerne og få pustet godt ud, fordi det har rigtig nok været rigtig, rigtig giftigt, og det vil du jo ikke kopiere ud i dit nye færd på en måde, gruppe 3. Jeg håber, at det giver mening. Jeg kan mærke, at vi skal lige arbejde hernede i solarplexet, hvor der er noget gammelt snask. Så vi sender healing til dit jeg, til solarplexet, til egoet, som selvfølgelig har været tumultisk med djævlen her. Og virkelig, og så brillerne af, ikke? Fordi det er sådan en helt ny måde at se verden på. Altså sådan virkelig nyt perspektiv. I overensstemmelse med universets love regler og forældres bedste, vil jeg gerne bede om healing til gruppe 3 i solarplexet, til dem, der siger ja til at modtage healing. Ja, så at ego, skyld og skam og hævn kan ligge sig. Og de kan rejse sig op og gå stille og roligt. Med omtanke mere end i effekt. Vi ønsker os, at vi med vores åndedrag kan connecte med vores eget højere selv og vores spirit guide. Og vores intuition bliver vækket. Så vores intuition bliver vækket og valideret. Vi beder også om hjælp til at diverse misbrug kan skrues ned eller helt kvittes.
tak gruppe 3. Jeg kan virkelig mærke, at du har været i sådan en alarmberedskab i noget tid, så godt lige at falde ned her. Du kan eventuelt trykke på pause, eller se den igen, og trykke på pause, så du ligesom kan forlænge den der udånding, eller den der ro, der ligesom falder over dig der. Tak. Vi vil gerne bede om ro i hjertet, sjælen, kroppen, nervesystemet, så at vi tydeligt ser lyset på vejen. Vi vil gerne have lys på vej, på vores vej. Gerne bede spiritguiderne om at stå meget tydeligt frem med tegn og synkronitet og følelsen. Så at vi ved, at vi ikke handler fra et såret ego, eller altså som man kan være begær eller frygt, ikke? Ja, det er virkelig sår, der sidder her i armene, helt tunge. Jeg kan mærke, at der også lige bliver brugt lidt tid på sådan at blive klappet i hjørnerne, eller altså af din lejlighed, dit rum, dit værelse, dit hus, altså der, hvor du bor. Der bliver også lige, hvis du siger ja til det, så bliver der ligesom lige renset igennem energi til at se, der hvor der har været en lav energi, eller sket nogle ubehagelige ting. Så efter at du har set det her, vil det være godt lige at åbne vinduerne, selvom jeg gør det lige sådan der energetisk. De gør det. Jeg ser, de gør det. Jeg får simpelthen lyst til at sige, Herre Jesus Kristus, beskyt dette rum. Følg denne sjæl. Tak gruppe 3 for at følge med. Jeg håber, at det har støttet og vejledt. Vi ses i energien.